fattige i, hvad han sagde, om det var det ene eller det andet. Nej. Ja, så nu kan vi se, nu kan vi se, hvor skal vi se. Jamen, det er jo en team, vi var på, for at få scoretavlen på. Ja. Så det var nemlig ikke sikker på, hvad fanden det var. Ja, men lige nu, så starter og stopper vi på corona, ikke? Jeg skal også have TeamViewer, og jeg lige har gået. Jamen, så lader han ind på det dokument, han har. Ja, jeg skal have den der ind, så i hvert fald. Yes. Måske skal jeg også have maskinen. Den der ind, så skal jeg i hvert fald. Ja. Fordi ellers så kunne jeg ikke for en tid sidde derhjemme og rename og opleve. Ja, netop. Ja. Det er jo klart, der får mig. Ja. Så. Men hvis vi ikke kan finde et dokument, så skulle det gerne stå lige et skridt. Ja, men det ligger højst sandsynligt i dokumentmappen. Det kunne jeg næsten fortælle, eller så ligger det måske på desktop. Ja, det er det der. Ikke på livestreaming, men du er på rekordering til senere upload. Ja, men vi har jo ikke hastet til at kunne køre live. Nå. Så vi ligger der på. Ja. Så skal vi opleve det derfra. Okay. Det er jo noget, Tom han skal gøre. Nå. Det er langt ud. Hvornår har vi hastet ned? Hvad mener du med lange udsigter? Jeg havde da fået til at virke på den anden. Der er ikke der nede, når de kommer ned her. Nej. Nå. Hej, Ben. Hej, Ben. Hvem tror du, der havde lagt de ting op, der ligger på Facebook i forvejen? Jeg er ikke på Facebook. Det er synd. Det er forhåbentlig ikke der, vi skal se det. Du kan gå ind på Ølstykke Billiardklub. Ja. På YouTube? Ja. Du går op, det nemmeste er, og det bedste er at oprette en bruger på YouTube. Nå. Det er lidt ligesom en e-mail eller sådan. Så opretter du bare en bruger. Så logger du ind, fordi så kan du lave abonnement på alt det der. Det koster ikke noget. Det er bare, så får man notifikationer på sine mailer også. Okay. Om at du har en eller anden uploadet et eller andet. Det kan man bare se. Men der kan du også abonnere på vores egen. Okay. Jeg mener, den hedder Ølstykke Billiardklub ØBK. Altså på YouTube? Ja. Ja. Okay. Jeg kan lige sige, at det er en øjeblik, fordi der har en sådan set, så skulle jeg egentlig gerne kunne se den her. Hallo, Risa. Hej. Hallo. Klubmesterskaber. Klubmesterskaber fra sidste år? Ja. Nej, det er altså ikke med i noget, tror jeg. Ja, ikke... for det nye. Hvornår kameraerne kommet op? I lørdags. Ja. Det er ikke noget imod, det her, der så kameraerne. I lørdags. Jeg kan tænke, at jeg tager fede på, når han kommer ned. Nej, kun på de to bord. Der er ikke lyd på endnu. Fire bord, sko. Der er ikke lyd på endnu. Nej, ikke noget, det ved jeg ikke. Hvor er du det fra? Du ved ikke, om der er lyd i kameraet. Hvad? Du ved ikke, om
bare lyd i kameraet. Computeren er ikke tændt. Hvad for en computer? Den. Den er der tændt. Den står inde derinde. Det er en servercomputer, der står inde på kontoret. Den er tændt. Den, der står på... den er tændt lige tid, den dag. Nå, okay. Okay, okay. Ja. Jeg tror, det er den, der stod derinde. Nej. Det er jo også klar over, man skal ikke tro, man skal vide. Det er nemlig det. Hvis du skal tro, så er du en søndag med 10 12. Det er rigtigt. Ja, det tror jeg ikke. Nej, der er du vel ikke om. Hej. Jeg tænkte dig. Spil mod Jørgen Kær og Evan Olsen og Sonic og Finn Gustafsson og Sten Lindqvist. Så skal også spille mod... Så skal jeg spille mod Sten Lindqvist og Sonic og Brian Sonic sidst, og Evan og Finn Gustafsson. Ham skal jeg også spille mod. Og jeg skal bare nå at være færdig i løbet af... Ja, lige om snart, ikke? Jo jo. Ja. Lige om snart. Lige om snart. Det er bare lige om. Hvis han nu havde spillet en lille smule mere end de tre kampe, han havde spillet som udgiver snittet, det er rigtigt.
så havde det måske også jævnet sig en lille smule mere ud. Altså, 3 gange 15, det tæller sgu godt. På 3 gange? Ja. Det er noget, jeg ikke har spillet med. Nej. Ja, ja. Du har kommet til mig selv. Ja. Så ja, det er udsigende. Nej, det er udsigende. Altså, hvis... Det var ikke meningen, det skulle klinge. Ja. Ja. Ja, kun hvis du kigger på, hvor meget jeg er gået frem i forhold til, hvad jeg er gået ned. Ja, okay. Det er rigtigt. Hvad jeg har hentet. Det
satse på at få spillet nogle af de kampe, hvis der kommer nogle af dem, jeg skal spille med. Er der nogen, der gider spille med dig? Jamen altså, der er jo en 8-10 kampe, der skal overstås. Jeg har fået med det i BSC. Satset på, at jeg skulle have lavet i den turnering. Jeg havde sådan set satset på, at jeg også havde en konstant fremgang på et eller andet. Hvor meget det så skulle være, det ved jeg ikke, men et eller andet. Den er stødt meget blødt, den der. Den var ikke så langt, den der. Jeg tror faktisk, at den kan godt lige kanon ned og ramme. Ja, så begynder du, for jeg har den. Jeg skal også spille til mere end dig. Jeg skal også spille til mere end sidste år, jo. Det skal du ud, ikke? Du er ved at bede dig der, hvor du går den anden vej. Ja, nu lakker du ud i sagmaleren, der fjerner ikke sådan noget. Det går nok. Jamen, nu vil vi jo se, om vi kan komme lidt højere. Ikke meget, bare lidt. Forbedring er altid bedst. Den er blød. Den er skidt. Ja, den er for blød. Det ved jeg. Det er som regel i fejlstød, når man laver en omvendt fejlstød i uddækket. Du skal jo rigtig vande på det, altså. Jeg må se, at der er vildt. Ja, jeg håber, at det er lidt. Det er altid vildt. Det er flot. Den skal ramme, ikke? Er det det, vi siger? Der ikke er 5 scoringer nu. Er det Benne, der siger det? Ja. Det er fordi, jeg spurgte ham, hvor den var, fordi den gamle omkøb var meget rart. Ja. Specielt når man spiller turneringer. Ej, hvor spiller du det blødt. Det skulle nok også have været en lille smule. Mere kraftfuld. Ja.
mellem der, og så de der under hånden tværfatter. Jeg tænker som et rødt, men med nogle kedelige eftervirkninger. Det skulle have været ikke stå. Så, du har skrevet et hobbyspil, du har skrevet kl. 19. Hvad er kl. 19? Ja, men det er egentlig, hvis... Til dig, hvis det var, du skulle spille på det, fordi... Jamen, det er det. Hvem ville du spille med? Hvis du kan finde en til, så kan det godt også være fedt. Ja. Det var egentlig bare, hvis der var nogen. Ja, der står ikke nogen og blaffer den der fredag aften der. Fredag? Ja, fredag aften kl. 19. Jamen altså, så skal der dukke en op på torsdag. Ja. Hold på torsdag, så siger jeg, at der er en mulighed, hvis der er en, der gider det. Hvis der er en, der gider, og ellers så er det jo, så tager vi den anden gang. En anden gang. Hvis der er nogen hold. Nej, da. Hold bort, som også er det bare. Den er varm, bror. Hva? Den er varm. Hvor er så varm? Morsaften, kl. 19, torsdag. Det er ikke sammen med hvem? Det ved jeg ikke. Det er ikke sikkert, at der er nogen, der videre. Det er der nok ikke, så. Så prøv at finde, hvor der er andre. Ja. Det var 14, og så får jeg lov mulighed for det her. Der kunne jeg godt tænke mig at sige, aktum! Aktum! I har bare lidt sige noget aktum? Nej, men det er sådan et verbalt groft tysk udtryk. For Scheisse! Inden de ikke... Nej, det står den ikke. Se, det var også en utrolig energi, du fik langt i det her. Ja, det var det bare fordi, du har stødt blødt de to andre gange? Ja, det er. Nu skal den bare have en i ryggen. Så skulle du faktisk have støttet lidt mere, så er den gået ned i Tjulehøjsen og så videre. Så er den kommet lidt tilbage igen, oven i det. Nå, men det udløste da en 6'er. Ja, der er lige en pind tilbage. Ja, det er der. Det er det, man skal lige huske. Den skulle være hårdt, hvis man ikke kom med. Det er det, man skal huske, når man rydder op. Jeg tror egentlig, jeg fik stående op i til at komme udenom. Det er stadig det sidste på sæsonen, heldigvis. Som man skal sige. Først på midtersæson. Så er det først på midtersæson. Det mangler jo 20, før jeg skal tage mig sammen, ikke? Så jeg skal sige. Det ligger der og vipper som en sæl. Jeg tror ikke rigtig på det, medmindre du snitter den ind til brøft måske. Fire. Sådan bliver man vel til. Ja. Sorry. Det var nok ikke lige. Det tæller alt sammen. Hvad siger du?
ikke svært. Og der var heller ikke hul. Far. Eller noget. Ja, den skulle være lidt tyndere. Eller tykkere. Kan jeg godt udløse noget? Ja, det var ikke så rimeligt, hvis den ikke var. Nej, men altså, det var min heller ikke før. Kan jeg udløse noget? Det ligger der meget, meget. Af dem, der ikke er fortjent, man giver noget alligevel. Benny, har du fået noget fra Vagn? Ja. Fordi jeg synes, der var et eller andet med, at han spillede normalt med Torben. Og det ville han ikke. Nej. Eller også ville Torben, ikke? Jeg ved det ikke. Nej, det. Men han ville spille som lille, tror jeg det var. Ja. Ja. Ved kl. 10 eller onsdag? Ja, jeg synes, det er mærkeligt. Eller var det 19? Jeg tror altså, det er 19. Og han ville egentlig også godt spille noget trebandkamp, og jeg ved bare ikke, om der er noget. Er det ikke, er det ikke noget? Når det egentlig vil være. Ja. Vi kigger på den. Den kan du nok ikke være utilfreds med. Ja, det er måske lade på at være bagud på nogle andre til at rotere noget her. Det vil nok være en god ide. Ikke sådan, det siger. Det kan være en rigtig god ide. Og jeg har belæbt lidt med at rejse nogle gange efter skole. Der er i hvert fald fordobling af din score. Plus en snacks. Den sætter ud til at være inden for rimelighedens grænser fornuftig. Det kan da ikke klages nok om. Se, nu bliver du altså optaget, ikke? Men der er ikke lyd nok, så du kan godt lave navnet på dig. Og tale grimt. Og alt andet, man ikke må. Er det optaget? Ja. Skulle du have sagt til mig, før jeg startede? Nej, det skal jeg ikke. Stop, det er blevet spredt. 12.20 må du få. Ja.
26. Så bagefter. Ja, jeg synes, det er lidt svært at trække den den vej, så skal den være den anden vej. Så kan vi komme i gang med at spille om en halv time, når alt er spillet af. Ja. Flemming, du har været så længe. Du kan bare gå over og gøre det ved alle bordene. Du kommer også så tidligt, jo. 8. Nej. Tom kommer tidligere. Ja, okay. Ikke for at lægge ham. Altså, hvis der bare ligger en halvanden 200 kroner, så skal jeg gerne skrive det af for alle 6 bord og støvsug. Det er jo nogenlunde det, der svarer til at have jeres bord med hernede. Cirka. Og tager du lige en klud med, Michael? Ja, det gør jeg. Offredet. Så slipper jeg for at gå ind derop. Så. Ja.
patienten, der ved. Præcis. Ved efter undskyldninger med over, eller det bare mig? Det er bare dig. Det er jeg sikker på. Det virker til sommer. Umiddelbart. Jeg sagde, du skulle støvsuge. Nej, du sagde, du skulle først gøre bagefter. Ja, efter der var smittet af. Nå. Åh, skal jeg lige tage... Thank you.
så ordentligt det her. Jeg skal faktisk ud og spille med ham her på onsdag. Ah, okay. Sammen med Sonic. Ja, ja. Frederiksen. Ja. Det var meget hyggeligt. Som jeg sagde til Linda, det bliver en travl uge. Forsvinder ikke, men der kommer jo nye klæder på. Nå, ja, på den måde. Så jeg håber virkelig. Ja, nu kan I godt tale uretligt sprog, ikke? Men vi skal lige spille over. Spille over? Fordi I bliver der ikke der. I er på okay. Kendte kamera. Ah. Oh. Så, det går, ej, nu bliver jeg nervøs. Det går direkte i online. Så det er ikke så godt. Nej, det gør det ikke. Ikke før jeg uploader. Åh, oh. Du skulle aldrig have sagt det. Ikke før jeg uploader det, så hvis I er rigtig, rigtig flinke og betaler en klikkelig konvention, så jeg tror jeg, at jeg overtales til at slippe den. Jeg prøver at stille den lidt på, hvor man ikke der før.
Hvad sagde du? Bare det der fantastisk. Ej. Og så sådan en gavtøv. Lagt en pæn tilbage igen. Ja, ja. Jeg har tænkt, du skal godt prøve det. Det er truskud, ja. Hvis den så bare ligger så også, ikke? Ja. Så det skulle være noget bedre. Jeg skal lige der bruge i grønner så stærkt. 26. Okay. Ja. Du tog jeg helt 6 leveren der. Ja,
tynd nok. Der er ikke meget tip tilbage på hans bedste. Nej. Vi plejer at have dagslutning, og så er der præmier og sådan noget. 22. Så kan jeg jo komme ind og købe, så de kan få sådan. Men det har og alt det, jeg købte sidste år, den har jeg solgt. Fordi jeg tænkte, nå ja, vi skal jo alligevel ind og købe 26. Jeg har en, der er næsten på den anden plads. En anden dub. Den er jeg ikke så glad for. 32. Ja. Nej. Ja, det er bare sådan en grund til at købe det. En lille direktørslæs. 6. Så I siger, vi ser så kun. Det er min opgave på mig. Jeg har ikke klar. Nej. Jeg skal have det med. Nej, jeg troede fandme, at jeg kunne den anden.
16. Ja, man kender også sit bord. 36. Okay. Så havde jeg ikke lagt den op og fandt den. Så lige stoppe og vente med, og så tage lidt over, hvad det går. Nå. Ja, den kommer ind i stedet. Skal du lægge det der, eller skal jeg køre ned? Og så bliver det sådan noget. Det er simpelthen.
28. Hvornår viser du så? For præcis. Ja. Giver ret til fortsat spil. Ja. Det bliver øvrigt, ja. Det er ligger. Det jeg sagde til dig, at det var det med at blære og slå, når man spiller til. Jeg tænker det.
så jeg skulle ramme første gang, så... Ja, så kommer han i hvert fald. Hvis det var første gang, ikke? Den der kan du lige klappe. Ej, den kunne du lige.
Jeppes. Thank you.
kan finde på noget andet, siger du? Ja, ikke sagt noget. Det kommer an på, hvad du spørger. Spørg om en skid. Okay. Så. Nej. Jeg svarer kun på det, det jeg bliver spurgt. Værsgo. Thank you. Godt. Parti.
skæv til mig. Ja, det er en fordel at ligge der som nummer to. Jeg så slet ikke på din håndframe. Hvorfor? Jeg så slet ikke på din håndframe. Skal du tage det op på den hvide? Nej, det gør jeg ikke.
hvis der kommer nogen, som jeg skal spille et eller andet. Det gør der nok ikke nu. Nej, det viser sig, at det var... det var B. Den har jeg spillet, der må jeg komme først, den er Sosa. Så dig. Det var Eva, du mangler på en eller anden. Nej, Christian er Sosa. Christian er Sosa. I anden række, så dem der er i tredje række, de skal udfordre hinanden for at rykke op. De kan ikke udfordre dem der er ovenover. Jo. Så bliver det, han bare stående. Altså hvis du taber, så bliver du bare stående. Ja. Altså hvis der ikke er to deroppe, så bliver du bare stående, selvom du tager. Tre. Der er kun to. I anden linje er der tre. Sagde jeg 12. Ja. Ej mand, så er der rødt. Kommer det til? Nej. Desværre. Det er meget vigtigt, hvor er den igen? Ja.
set ikke så meget imod, at den ligger derinde. Ja. Den anden er til at spille. Nu kan jeg se herovre. 22. Kan man bare fordoble det? Så er der ingen problemer. Nej, det er jo præcist. Åh,
sådan en hund. Vi har ikke lige fået den til at stå der. Er der ikke? 18. Det tror jeg. Ej. 28. Hul eller hul? Ja, der er luft. Der er luft. Ja, så. Vi tog lige en brille. Ja. Kunne du slet ikke se den? 30. Nej. 44. Så er det godt, at jeg kan klare det, men medmindre lige snitter den. Ej, var det godt. Jeg så nemlig lige med ham, men det skulle nok lige falde, så det var skulle jeg lige Det
taget tilbage på den måde. Skulle jeg tage fandt jeg scorede, eller ikke? Ja. 82. Ja, det kan faktisk godt, hvis den er rundt i orden, så kan man jo få den tilbage. Men, og så også mere for at spille op til den anden, ikke? Men bare få den anden ind på midten et eller andet sted, ikke? Så jeg skulle lige meget rundt ligge med. Sig til, hvis det er for let, Mika. Det er også nogle svære baller. 26. Thank you.
70. Jeg har faktisk lavet mere end en serie, jeg har lavet. To kampe. Og kigge for 6 gram den anden, ikke? Jeg kender det. Først når jeg gør det, er 2 og smadrer den ind i. Ja, jeg vidste det.
tænkte også, det her, det er sgu lige 14. Jeg kunne også ikke, så er jeg faktisk rimelig mange gange, og det er lidt irriterende. Dengang kan der stå. Ja. 6 eller 5.
service. Fordi jeg vandt. Hvorfor skal man lige det? Jeg tror ikke, det klonker her. Eller klonket her. Skulle det være nok? Ja, det tæller kun én gang. Okay. Jamen, det her er også godt til at prøve. 4. Den blev lige rettet af, så vi kom ned bagved. 74. Kan jeg også? Vi kan trække den i hul. Jeg stod lige og tænkte på det. 74. Fandme flot, tror jeg. Sagde ikke meget plads derfra. Ej, det er det faktisk ikke. Den burde ikke... Der er ikke meget. Der er faktisk kun lige det, du ramte. Bytter vi lidt med. 6 stykker. Det tæller ikke. Ej, man, der var også rødt. 26. Ja. Det troede man skulle. Ja.
godt sådan direkte. På, men så var jeg næsten sikker på, at den gik ind til tavlen, så går vi over i banden. Så. 18. Ja, ja. Ja. Nu skal den nok komme. Jeg ved ikke om jeg kan med tempo. Alt for længe, ikke? Ja, nej, jeg tror bare, man kan få den. Måske, det finder vi jo aldrig ud af. Nej, ikke. Der er ingen, der kan udføre den nu. Nå! Skal
se det grønne på den anden side. Det er den altså god til, hvad det hedder. 8. Jeg får aldrig noget fag. Hvad siger du? Jeg får aldrig noget fag. Jeg må sgu lave det hele tiden. Ja. Ja, der er der ikke noget problem. Ja, det skal bare gå bra. Ja. Gør det, man er bedst. Hjørnet, så med tempo og alt det andet, så er der ingen problemer. 26. Udelukkende, jeg lægger op til Røds. Du kan da bare blikke på den røde hund. 32. Jeg ved. Jeg kunne heller ikke lave det. 28. Yeah.
6 Det er rigtig god til videre. Ja, 90. Hvad fanden skal du også rejse op med det hele for at kigge? Consistent. Consistent. Så det er hele tiden sagt, altså kan man lukke i 10 eller dernede efter, så er det langt. Et snitfald på 250%, det er jo også meget fint, ja, eller det er jo... Ja, bevarsen. Spiller vi jo også kun én kamp om. Ja! Det er det, man skal stå, så du er højt. Nå, I må godt være med. Tak for spillet. 6. Hvad siger du? Ja. Hvad sagde du? Jeg troede, du kødte på rødt. På rødt? Det er jo godt, man der ved, at det er ude.
heller ikke.